Men man burde da bare have... Altså hvis de havde et ønske, så burde man bare have taget dem med alligevel, ikke? Sagt, det var... De giver deres fond, de giver omkring 7.000 hver år. Fast, uden ansøgning? Nej, okay. Fast. Det skib eksisterer også om nogle år. Kronprinsen her. Og så har de Jørgen over på Danmark. Men hvorfor har vi ikke sendt jer? Fordi de sagde, at de var sikre på, at stiftelsen overlevede. Og det var vores økonomi, altså skæve. Men han følger meget med i det, fordi det er også med vores relation til Grønland og sådan noget. Så det er meget godt. Men internt... De giver der også noget sikkerhed. Ja, og... Nej, det er det ikke. Vi godt er meget bange for, at sådan en fregat er for eksempel, der er protektor, og så hvis det lukker, så vil det meget problematisk. Derfor er vi meget forsigtige med at være protektor for Ja, hvis vi kan overtage dem, så er det godt. Så er det løftestang. Ja, det er jo det. Det er jo den. Det måske. Hvad siger du til Mia Overhælder, Jes? Jeg siger motormand. Der er ikke andet at sige. Prøv at se, de er så nede, og de er nødt til at have sejlmagerens navn på deres sejl. Det går jeg slet ikke. Er det det blå der? Ja. Er det ikke det? Det er bare det et eller andet sponsorat. Det er Bornholm. Er det ikke noget, man ikke kan... Jeg kan ikke trykke ind på billeder eller sådan noget. Rikke, sig hej til far. Vink til far, Rikke. Tut. Hvad laver det, far? Han tager på sådan ski. Nu kæft. Jeg kan ikke huske det. Forventes, at jeg kan huske sådan noget. Ja da. Hvad laver det, far? Han sejler. Han er kaptajn på urt. Do it, man. Do it. Hvordan vil det være? Jeg skal godt fast igen. Det har jeg. Hvad er det sådan? Simon, hvad bruger du i den
faktisk nærmest ikke. Op, mand, og så gider du ikke engang at lytte efter. Hvad fanden er det for noget, mand? Det er fordi din stemme er så smuk. Kæft, mand. Ja, vi er ikke over endnu. Din lorte lille lorte. 4 minutter. 4 minutter. Nej, du kan ikke trimme det ud af dit 14 minutter på vores vagtdag. Jeg synes, vi skal pege kameraet på Love og sige de der 14 sømil, som... Love er nede i køjen. Ja. Så derfor så kan vi sagtens sige, det er hans skyld. Er det? Det er hans skyld. Det holder vi ham i hvert fald op på. Hvad laver du? Og så hip-hop og kort. 2 minutter, hvis I har lyst til at være på dækket, når det sker. 2 minutter? Ja.